Oscar, værsgo. Nå, nu? Er Nu? Det nu? Ja, nu. Hej, og velkommen til Oscars haveprogram. Velkommen tilbage til endnu en sæson. Så siger jeg noget stil af... skal jeg nævne det der med, at jeg har fået et? Ja, det kan jeg godt nævne. Okay. Med vi kører den med penis. Er du klar? Ja. Nå. Puh, ja. Hup, der var Oliver. Hej. Hej. Der var også en flue. Jeg har fået nogle spørgsmål på Facebook, og jeg har valgt at svare på et af dem, som jeg synes var relevant at svare på i den her video. Og det var simpelthen, hvorfor jeg har valgt at holde en pause med at lave videoer på YouTube og Facebook. Og det har jeg primært gjort, fordi jeg har haft brug for noget tid til lige at tage nogle forskellige beslutninger, om jeg skulle starte på en uddannelse og... Så har jeg også fået en tatovering. Der er lidt blod, men det er fordi, jeg fik den lavet i dag. Så den er jeg rigtig glad for. Det er en tyr. Og det er min stjernetegn, og den symboliserer lidt styrke og nogle forskellige andre ting, som jeg synes var rigtig spændende og interessant at få som min første tatovering. Så udover det, så glæder jeg mig rigtig meget til at lave flere videoer, og jeg håber, at I vil se med i mine kommende videoer. Hej hej. Hej hej, Oliver. This afternoon, we want to talk about the ballot or the bullet. The ballot or the bullet.